Det er blevet den tid på året, hvor I skal til derude og forberede jer, fordi 16. maj, husk nu den dato, der skal vi til det igen. Der skal vi til OS-regatta nede på havnen her i Odense. Og derfor så skal vi jo i dag have trukket lod. Der vil sidde nogen derude, som vil være ligeglade, og så er der nogen af jer, der har deltaget i det her før, som ved, at det har kolossal betydning, hvem det er, man trækker i indledende heat, og på den måde har muligheden for at komme i finalen. Vi skal ud og ro i dragebåde. Nogle af jer har prøvet det. En af dem, der er med her, for vi har en repræsentant for hver af de 4 gymnasier, har faktisk siddet i båden som trommer sidste år. Simon, hvordan var det at sidde og tromme? Jamen, det var meget sjovt. Der var ret meget adrenalin på, og man kunne mærke sådan konkurrencen mellem de forskellige gymnasier her i Odense. Så det var skideskægt. Og I sidder jo alle sammen i elevrådet på jeres gymnasier. Er der nogen af jer, der skal ro det i år? Dog ikke. Aldrig. Heller ikke. Det har jeg ikke taget stilling til endnu. Men lad os nu få gjort det. Vi skal have trukket loddet, og det vil blive sådan, at vi starter med første års mix. Så vil du ikke komme herfra, Amanda? Det er Amanda skal det, hun skal trække en af de her gule, og så kommer der et navn op, og så har vi i hvert fald navnet på den første båd i den ene semifinal. Yes. Så vil du vælge en? Jeg tænker, vi starter her. Ja. Du holder den bare godt frem. Det blev simpelthen Mulernes Legatskole. Okay. Yes. Du kan give dig den der. Du får det her. Ja. Så første båd, Mulernes Legatskole, så finder vi ud af, hvem de skal møde. Det bliver Odense Katedralskole. Odense Katedral. Jeg kunne høre, der blev jublet lidt bagved. Det vender vi lige tilbage til. Lad os lægge den op her. Ja. Så vi har altså første heat, Odense Katedral mod Mulernes Legatskole. Lad os på den næste. Så har vi det. Tornbjerg Gymnasie. De forsvarende mestre. Yes. Ja, så det er jo lidt på forma, men det er jo spændende det her. Ja. Det er Sankt Knuds Gymnasie. Okay. Ja, men det betyder jo så, at nu har vi de 2 første heats på plads. Det er Odense Katedralskole, der kommer til at møde Mulernes Legatskole i den ene semifinale, og det er Sankt Knuds Gymnasium, der møder Tornbjerg Gymnasium. Er du tilfreds? Det minder lidt om sidste år, tror jeg. Men vi slog dem sidste år, så må ikke vi kan gøre det igen. Jeg tror, der blev jublet herovre. Var det ikke dig, der jublede? Hvorfor jublede du? Men det er fordi, jeg ved, at så har vi da en chance, fordi at Mulernes er gode til en vis grad. Ja, men jeg hæpper på jer, Mulernes, og vi kan sagtens slå katten. Sagtens. Jeg stoler på jer. Okay. Er det noget med, at man helst vil undgå Tornbjerg? Ja, nu er de jo forsvarende mester 2 år i træk, men jeg tænker, vi har fået nogle nye førstegear, som er yderst kompetente og nok skal vælte dem med pinden. Og det bliver der sådan lidt peget på, at Odense Katedralskole, dem kan man bare slå. Gør det ondt? Det ved jeg ikke. Nu sad jeg jo i den båd, der desværre tabte mix sidste år, men sagtens vil jeg nok ikke sige, for jeg husker, det var meget tæt. Det var meget tæt, så den skal nok komme i år. Vi skal have trukket den båd, som nok giver mest opmærksomhed på lærerværelset. Det er personalebåden. Det er Mulernes Legatskole, altså din skole, som er forsvarende mester. Har du fået et mandat hjemmefra? Ja, altså, vi har altid et mega godt hold af personale på Mulernes. Vores elever er også gode. Men der er lidt pres på hjemmefra, at jeg skal trække de rigtige. Så nu må vi se. Jeg siger ikke nogen navne, men de ved, hvem de er. Lad os få trukket lod. Okay. Det er ikke noget med at blande. Du tog bare den første. Du må gøre det, som du vil. Den her. Nu skal vi se en gang. Odense Katedralskole. Nu skal vi se. Ej, jeg håber, det bliver os. Ej, please. Okay. Skal vi se. Mulernes! Nå, jamen så kan vi da bare sige fra nu af, at vi har vundet. Tillykke til Mulernes personale. Tak. Nå, du skal trække de 2 sidste. Nå jo, ej, vi ved jo godt, hvem der kommer til at mødes, men vi er nødt til at få det pro forma. Okay. Skal vi se. Sankt Knuds. Skal vi vide, hvem de skal imod? Tornbjerg. Jeg tror, at Tornbjergs personale. Men nu må vi se. Vi må se til regatta. Vi skal have trukket pigernes båd, og jeg har fået besøg af Ditlev, som har fået et opdrag, nemlig at lave den bedst mulige lodtrækning for jer. Yes. Hvad er den bedst mulige lodtrækning, ved du det? Jamen, jeg tænker, pigerne de er ligeglade med, hvem de trækker. De sørger bare for at vinde.
Sådan. Så lad os komme til det. Ja. Tornbjerg Gymnasium. Tornbjerg Gymnasium. Altså i drengebåden, der har man ikke lyst til at trække Tornbjerg. Nej, det har man ikke. Har man det i pigebåden? Jamen som sagt, de er ligeglade med, om de trækker. De skal bare vinde. Nå, hvem møder Tornbjerg? De møder Sankt Knuds Gymnasium. Sankt Knuds Gymnasium. Ja, men det er jo en fin modstander. Hvorfor er det en fin modstander? Jamen, der er masser af muligheder. De har lidt... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Lad os bare få det sidste afgjort. Mulernes Legatskole Ja da. og Odense Katedralskole. Odense Katedralskole. Ved du hvad, jeg tror, vi vinder hele regatta i år. Hvad siger du til at høre over fra Mulernes Legatskole? De løber med det hele. Jamen, det gør de ikke. Altså, jeg synes, de sidste par år, der har vi været meget dominerende i alle forskellige heats, så må ikke vi vinder igen. Simon, føler du dig en lille smule provokeret? Nej, jeg synes, det er fedt at høre, at der er nogen, der kan snakke så meget, uden egentlig at have vundet endnu. Så vi må jo nok se. Jeg er sikker på, at vi nok skal vinde. Og er det derfor, du er stille? Ja, jeg holder den, så der ikke er nogen forventningspres nogen steder. God fornøjelse derude, piger. I kan godt sætte i gang. Træningen må se at komme i gang, fordi nu ved I altså, hvem I skal møde den 16. maj. Efter 3 identiske lodtrækninger, så er det dig, Simon, der skal bryde den gode eller den dårlige stime. Fordi nu skal vi have trukket drengebåden. Skal vi se, om du kan noget, de andre ikke kan? Lad os se. Jeg håber. Det kan være, du skal blande dem, eller nej, du tager bare den først. Jeg tager bare den første. Ja. Og egentlig så kunne vi jo godt ønske os at komme op mod Mulernes igen, for vi har jo set, at Sankt Knuds og Tornbjerg har haft 2 dræbtige dueller her de sidste par år. Så det kan godt være, at det bliver lidt ensartet. Det håber jeg. Vi starter med Sankt Knuds Gymnasium. Ja. Så må vi se, om det bliver Tornbjerg, eller hvad vi ender ude i. Det ser ikke sådan ud. Det er Mulernes Legatskole mod Sankt Knuds. Så fik vi et nyt heat. Det gjorde vi. Det bliver Odense Katedralskole, Ja. og så for lige at holde spændingen, mod Tornbjerg Gymnasium. Og det er du glad for? Det ved jeg ikke. Nu vandt Tornbjerg Gymnasium jo sidste år, så jeg må se. Men jeg er sikker på, at vi har nogle gode, stærke drenge, der nok skal i hvert fald give god konkurrence. Amanda, har du en fælles opfordring til dine medstuderende? Ja, men de må i træningslejre. Vi må kunne slå dem igen, vinde igen. Og hvordan lyder det ude fra Mulernes Legatskole? Hvad skal der ske her den næste måneds tid? Ja, altså jeg ved, at de skal øve og blive ved med at øve, men det vigtigste, det er jo os, der hæpper. Jeg skal ikke i båden, men jeg skal jo hæppe, og vi er sådan konkurrencemennesker. Så vi er optimister. Jeg stoler på jer. Hvad med jer? Jamen, træner Peter Dalman, han ligger en benhård træning, og så skal vi nok tage Mulernes i drengebåden. Fra min side skal der bare lyde et ønske om, at I møder op alle sammen med et rigtig godt humør. For det, der først og fremmest synes jeg er kendetegnende for den her dag, det er, at hvis I hygger jer, og hvis I har det sjovt, så er det meget, meget skækkere. Og ja, så er der nogle konkurrencer, men i den sidste ende, så hvis I går derfra med store smil, så har det jo været en succes. Vi ses den 16. maj.